Ja, sgu da, vi går bare direkte i sangen i dag. Ikke også? Direkte i sangen ved overstregen, jo. Yes. Meget kort evaluering, og så ellers lige kigge fremad, hvis der er nogle praktiske info i forhold til resten af ugen og frem til på mandag. Fedt at vinde en kamp, og som jeg sagde lige i går, så har vi ikke vundet så meget, så derfor skal vi jo glæde os over at være videre med i pokalturneringen, men også at vinde en kamp. Så det er dejligt at se den glæde, der er omkring tingene, også når vi scorer mål, at man ligesom kan samles om det. Så mange mål scorer vi jo heller ikke. Og vi render her hver dag hele tiden, så skal vi huske at glæde os over de små succeser, der er hele vejen igennem. Og det er dem, der er med til at bygge tingene videre på. Nu har vi spillet 5 kampe under mig, og vi har, hvis vi regner med i morgen eller i går, 9 point, hvis det blev var en pointkamp. Og det er der, vi skal lægge 5 kampe, 9 point. Kan vi lave 10, så er det fint. Og derfor er det jo også, at vi skal have det mindset på allerede til på mandag, at point er godt. Altså, kunne man... Altså bagfra kunne man have fået point over i Amager, så havde det jo været godt. Altså det mindset skal vi til videre med og sige, jamen vi vil gerne vinde kampen, og det går vi ud og gerne vil gøre. Vi vil spille den på vores præmisser, vi vil prøve at sætte bolden i gang hurtigt. Jo flere minutter kampen er i gang, jo større chance tror vi på, at vi får produceret flere chancer. Jo større chancer er der for, jo flere chancer vi har, at vi også scorer nogle flere mål. Og det er det mindset vi har, men vi må lade være med at stresse over det, også inklusive os ude for banen selvfølgelig, at så længe det står 0-0, så lever tingene, og så må vi nogle gange nøjes med det. Den der base skal vi selvfølgelig have på plads og bygget ind via selvtillid også. Og lad være med at tænke så meget på, at vi er, hvad vi bagefter, og kigge på stillingen. Altså kigge isoleret på, hvad bringer september måned resten af september. Der er 4 turneringskampe, sådan som jeg lige kan huske det, og så kommer der så en pokalkamp nu igen. Ikke? Så der er 5 kampe i september måned, og så skal vi se, om vi kan lave 9 eller 10 point i de 5 kampe. Og så, hvis vi gør det, men kontinuerligt, så kravler det stille og roligt deropad. Så kig kortsigtigt, i stedet for at kigge så langt og have for mange store planer. Hvad skal I bringe ind i træningen? Hvad skal vi have øvet? Hvor kan jeg blive bedre? Skal I tænke ved enkelt? Og så byg på jer. Byg på hele tiden. Lad være med noise. Gode, vigtige ting. Er styrketræning heroppe, eller er det fitness world? Spørg Krammer eller Rasmus. Jeg tror, det er her, ikke? Ja, men nej, styrketræning i eftermiddag. Ja, i eftermiddag. Okay, det her i huset. Du bliver ved med at love mig. Det var med damerne, eller hvad? Det ender med, jeg gør. Om du skulle sætte hår, hvis det var i Fitness World, så sætter han her garnet, ikke? Ja, er ikke rigtig, Olle? Det var han gør. Ja, ja. Du kan godt sige det. Så ved han godt. Ja. Kommer du ud af sengen her? Oliver, det også? Nej, Oliver. Hvad? Og du stod lige ud af sengen, ikke? Ja. Mig? Ja. Ser det sådan nu? Ja. Det er pisse. I lige måde. Så gå væk, nogen af jer. Stay long. Yes. Yes. Godt, Markus. Hold den, ja, sådan. Ja. Godt spillet. Videre. Sådan, 4-1. Her er Velbo. Vi mangler bolde. Nørgaard. Vi
bytte med Oscar, sådan så du tager det røde hold. Og de løber for sig selv, og der er ingen snak. Ja. Så det er derfor, jeg gør det. Ja. For du kan gå ned og dirigere dem og få dem til, ikke? Altså. Ja. Så laver jeg noget på spillestilen, og så har du standarder, eller hvad? Ja. Skal vi fordele det sådan? Det kan vi godt. Ja. Altså, jeg kan også godt lave det hele, hvis du gerne vil lade det. Altså på Hvidovre skal det jo være, jamen det, jamen altså det er jo lidt om deres, det er jo bare for at vise nogle klip for, hvordan er deres opbygningsspil, og altså er det 4-4-2, eller falder Åbæk langt ned i banen, og, altså er der et eller andet der? Ja. Og så er det selvfølgelig, hvordan deres pres, første pres er, ikke hvor, altså det kan godt lide at have de der to overbliksting, hvordan gør de det, hvordan gør vi det, ikke? Altså jeg synes, det har givet nogle fine nok billeder. Den Hvidovre hjemme mod Næstved, der, den er fin nok. Der. Men jeg laver nogle klip på de to ting. Okay. Og dem viser jeg lørdag morgen. Ja. Sådan så vi har det, inden vi træner. Søndag morgen? Ja, inden vi træner lørdag. Jeg viser det lørdag morgen. Ja. Og så søndag, der har jeg nogle spændere. Så tager søndag, dem tager du også inden træning? Ja. Ja, det synes jeg faktisk, ja. Det er det rareste. Ja. Altså, jeg tror, det er bedre med de her rutinerede stopper her. Ja. Krabbe og Thomas Sørensen. Ja. Det vil jeg tro. Og stop. Og så i morgen kommer til at handle meget om, eller også meget om, når vi har bolden. Så i dag bliver meget, når de andre har den, at vi har fokus på det, i hvert fald ud fra trænerteamet af, og den træning, vi lægger op, hvor i morgen vi mere går ud på den lidt større bane og siger, hvad vil vi egentlig gerne, stadigvæk gerne, når vi har bolden, og hvorfor nogle ting har vi ikke haft rørt ret meget ved. Og det er blandt andet, at når vi har sådan en situation som den her, så vil vi faktisk gerne, hvis ikke der er et stort hul heroppe i midten, så vil vi faktisk gerne bare spille videre, at vi er klar på det. Det var derfor, vi her den anden dag havde 4-1. Og så kan jeg jo overveje, om vi skal have det igen i morgen, fordi det var der mange, der ikke var med i. Det der med at være klar til at spille hele tiden, at når vi spiller vores kampe, så vil vi gerne have bolden. Når vi har bolden, så skal vi spille. Og hvis ikke de presser os op i banen, så spiller vi fodbold ved korte afleveringer og forbereder os hele tiden på at flytte til nogle nye positioner. Og hvis der ikke er korte afleveringer, så er der den næste led, vi spiller i, og så er det sidste led, vi spiller i til sidst. Og jo hurtigere vi kan komme derop, jo bedre. Men vi har også bare den respekt for dem, at vi bliver nødt til at flytte bolden foran os, før vi får rum i den næste. Hvor er det egentlig? De tøffer jo lidt rundt med os, og så tøffer de den bagud, og så en midtstopper spiller lige pludselig stop der, ind i mellemrum, hvor der ikke er det der pres, der var lige før, hvor Jeppe Ockels var klar til at lave et pres sammen med en midtbanespiller. Lige pludselig så står vi lidt. Jeppe, du har ikke været i aktion her i lang tid. De spillede op over i vores højre side, de fik indkast, indkastet. Der skal vi være klar til at være et samlet hold, og det er vi ikke. Der skal vi skubbe ind med hinanden og være klar til at være hårde i vores aktioner i 10 sekunder, hvor vi lige arbejder hårdt. 10 meter, hvor der lige bliver arbejdet hårdt. Erobre nogle bolde. Spil videre. Og så må vi jo ruse Møller, som er inde faktisk på en angriber, og lave en takling og erobre bolden derfra. Så det er noget af det, det er noget af det, træningen er i dag. Det er meget fokus på, hvordan holder vi sammen i en gruppe, der i undertal. Startende med et stort undertal, til at stille og roligt blive lidt mindre, og til at blive næsten at blive lige mod lige. Hvor vi gerne vil have fokus på, at I snakker sammen, og at I forholder jer til jeres makker. Så den ene ikke løber og presser det ene sted, og den anden hviler et andet sted. Det går ikke. Er du okay? How do you feel about your game Wednesday? It's okay. Yeah. It's okay. You feel that like you played for the team also, yeah? Yes. I also felt that. Yeah, of course. That you filled in a role. Yeah. Conquer balls. You were, I say, concentrated the whole game. When you have the ball, that you have to move it also.
Some positioning in our build-up I want to change a little bit, but I will do tomorrow. I will practice it in a bigger field. And you have to stay here because on this weekend you are on the bench again. But I'm very happy with the work you are presenting and show me at keep that level, keep pushing on for yourself. Yeah. Okay. I have to be concentrated, I have to train good, I have to do the right things, I have to do it all the time for myself, but also to come into the team and play, yeah? Okay. It's important that you keep have the drive that you want to show, want to improve, because I can see it was a very nice week training and a very nice game for Moro, and keep that level and do it better and better and better, okay? Står stadigvæk 1-0. Kan det passe? Det er lækkert, når man træner defensivt, det står 1-0 og ikke 3-2. Ja, det er rigtigt. Nu er jeg nødt til at sige Knudsen, så skælder det ud af mig. Okay, Knudsen, vi har de sidste 3 minutter! Træner fint, fint træn. Hvad? Ja. Jeg træner fint. Ja, spil, og det er han. Simon træner også fint. Hvad? Simon træner også godt. Jeg vælger at starte ind med dig i morgen. Og det regner jeg selvfølgelig med, at du er glad for. Men det har også været svært. For jeg synes faktisk, Dennis har gjort det godt. Det jeg gør det for, det er fordi, at jeg tror og synes, at du kommunikativt giver holdet noget. Et nyk mere. Den der balance mellem, at vi bruger så meget tid i træningen på at spille, og at vi gerne vil spille, og det er også det, der jeg synes, der er en af vores styrker. Men også i respekt for, at det, der skal gøres rigtig gode, er jo også i de perioder, hvor det så ikke lige lykkes, eller vi ikke får lavet de mål, vi synes, vi fortjener. Så skal vi kunne holde sammen på tingene som træning i går, som jeg jo egentlig var glad for. Det udtryk, folk kom med i går, den ved jeg godt, i en kamp, der bliver det et længere strukken hold og sådan noget, men den der samlethed, vi nogle gange skal have, den accept af, at det handler om for vores, den gruppe, du lige er omkring, det er at byde alt det offensive ind, I kan med. Og der synes jeg faktisk, du gør det meget, altså godt med fødderne. Men det er jo faktisk mere lige nu, for den anden del, at få samlet vores hold, og få, at der bliver en respekt for at spille til nul. Ikke at de andre ikke kan score, for det kan de, det gjorde Brabrand jo også, selvom at jeg tager dig med nu. Men det er mere det der med at få samlet folk til at ville det på et andet plan i det, og få styret vores hold til, hvornår skal vi egentlig stå lidt mere kompakt. Inden Knudsen går på med standard situationer i forhold til Hvidovre, kigger på Hvidovre, så er programmet det, at vi træner i dag, kigger meget på lige på den store bane, lige hvordan vi lige forholder os i forhold til vores opbygningsspil, helt ned fra målmanden af, men også lige vores pres, hvordan er det, vi lige lukker tingene ind. Der er i hvert fald nogle muligheder også for Hvidovre, men også fremadrettet for den del af det. For os, så kører vi til Hvidovre i morgen med den trup, der er, og undervejs har vi, når vi spiser, holder vi også et lille møde over og kigger lidt mere på Hvidovre, lige får det sidste taktik på plads. Fælles taktikken. Der bliver en startopstilling i morgen, hvor der bliver skiftet 4 mand ud i forhold til Fremad Amager. Det er ikke fordi, at vi taber til Fremad Amager, at der lige er det, men det er sådan betingelserne er lige nu og her. Vi skifter. Friis kommer til at stå på mål i morgen fra start, og vi får en bagkæde med Møller og Krone på bakkerne, og med Simon og Anders på de to stopper. Spiller vi med Vendelbo og Mads og Madsen ind i midten. Vi spiller med Rochester og Ockels på de to sider, og på Ronny starter inden og foran fra start. Så det er startopstillingen til i morgen, og det man kan forholde sig til i forhold til det video, der lige bliver vist lige nu fra Knudsen. Vi starter med Hvidovres
Hjørnespark. Okay, bare stop der. Ronny! I forreste rum, ikke Ronny? Ja. Ligesom, og så langt ind som overhovedet muligt. Den gik over med Holi ude i Brabrand. Han var kommet for langt frem med Holi, eller dårlig timing. Og så er det vigtigt, at vi følger med vores folk. Der er også en, der slipper ude i Brabrand. Altså det der med at være på den rigtige side hele tiden, og være skarp omkring de ting her. Vi er ikke så store. Men derfor kan vi godt være fysiske og være på den rigtige side og tage ansvar for ham, vi har. Sæt i gang, gutter. Og så flytter I den til 4 mod 1 igen. 4 mod 1. Pause! Når Mads han var gået ind, han ville faktisk ikke, hvad der skete. Han var ikke om, tror jeg. Det ville jeg faktisk ikke. Men han går ind. Så spiller vi jo... Vi spiller stadigvæk 10. Vi flytter lige Moro over for det hold. Startende hold. Ja, spiller vi Moro ved den bro Mads. På den, i de tre. Lige nu, inden vi afgør, hvad vi gør. Vores startopstilling er med, som vi snakkede om i går, i forhold til den ændring, der bliver. Det bliver, at Mark Rochester rykker ind på 10'er-pladsen. Og Stefan P. starter ind på kanten. Så det ser sådan her ud. Det, der er vigtigt til den her kamp, det er, at vi har nogle udtryk, vi gerne vil have frem. At vi er et energisk hold. At vi går ud og har god energi på hinanden. Og så er det de ting, vi gerne vil have og har vist hele tiden, at vi er et boldbesiddende hold, der gerne vil flytte bolden og spille godt fodbold, possession fodbold i det. Selvfølgelig også være farlige og skabe chancer. Det er den næste ting, der er, og den sidste ting, der sådan er hovedoverskrifterne. Det var det, vi havde meget fokus på i lørdags, at vi er et kompakt hold. Så vi er et hold, der forholder os til hinanden i det defensive. At der ikke bliver for langt fra angriberne til forsvar og den anden vej også i siderne, når den er over i den ene side. At vi så er et samlet enhed i den. Og i den ting får en god lyd på, som også har været opadgående hele tiden, men specielt her de sidste par dage. Når man lige sætter fokus på det igen, så synes jeg, det har været rigtig flot. Thank you.
kigger jeg godt! For helvede, du står bare og kigger! Kom nu væk! Jeppe, når der ikke er plads til smart spil, så løb! Nej. Han er begrænset af det trykkeri der. Han løber rundt defensivt i højre og venstre hele tiden, i stedet for at de bare står ved siden af hinanden. Altså, skal vi lige have... Ja. Og de spiller herover hele tiden. Han bliver nødt til at stille sig ned ved siden af Vennelbo. Og spille som venstre med ved siden af Vennelbo. Og tage sin venstre side. Mads Emil, bliv nu herovre i venstre. Vennelbo, længere ind mod midten, og lad Mads Emil blive her. Gå nu over i højre, og lad Mads Emil være her. Sådan. Jeg skulle da op med hovedet. Det er en rigtig god investering, det vi er ude og gøre derude nu. Vi lever selvfølgelig livs farligt, men det er en god investering. Hvad snakker de om inden i et andet omklædningsrum nu? Vi skal bare op og mose dem og gå bare på. De spiller, og de tager chancer. Og det er da også rigtigt, og det gør vi jo også. Jo. Og vi skal jo også være kloge. Men vi skal ikke stoppe med det, fordi det bliver lidt løsere og løsere de sidste 10 minutter. Så begynder det lige at komme. Hvis vi får ramt de 2-3 afleveringer i træk rigtigt, så ser det virkelig farligt ud op i den anden ende. Så det er en kombination af det, og den kombination, der er i vores egen opspil, hvor vi stadig skal ture det. Hvis vi føler, vi er lidt presset der, helst kan jeg få den ud for fris, og du tager et træk, og du føler ikke lige, der er den der ro, hvor du lige kan stoppe den, og deres pres er godt, så er der USA, så er der meget plads op. Så spiller de nærmest mand op i et rigtigt running. Jeppe. Stefan, og der skal vi have fundet den der vekselvirkning, Jeppe, hvor hvis ikke der er plads til, du kan få den, hvor du henne. Din kompetence, det vil være at flytte dem lidt med dig, og så stik. Fordi han er helt oppe i haserne på dig, og deres anden stopper, han står med Ronny over i den anden side. Forstår du, hvad jeg mener? Så der er nogle muligheder der, men det er klart, at det skal vi jo ikke bare gøre hele tiden. Vi skal veksle mellem det. Så hvis spil, bliv ved med at tilbyde jer. Mark Rochester, bliv ved med at finde nogle rum der, når vi har den helt nede. Velvidende. At det er dig, vi skal bruge, når den nu kommer hen over dig, så skal du være på. Så er det dig, der skal have den jo i et aflæg for Ronny, eller hvis Stefan laver noget derover eller Jeppe går med. Ikke? Og så skal vi være en tand mere i anden halvleg, som det lige skrider frem, når de lige har fået presset os nogle gange derop, og vi har fået spillet ud af det, skal vi have lidt længere angreb. Skal vi lige finde den der fornemmelse derop, sådan så de virkelig kommer ud og løbe. Altså, hvis I føler, I har løbet meget, så er de også løbet rigtig meget. Vi skal have Maholi og Svart ind. Så skal vi med to, eller? Nej, altså, ja. Altså, eller så kan de falde lidt ned på skift og sådan lidt, ikke? Men det skal fylde noget mere derop nu. Det rum der, det har han alene, ikke? Fordi Mark går ned. Så tænker jeg lidt, om vi skal tage Stefan ud og sætte Rochester ind på den kant. Men måske mere, fordi at hvis Stefan ikke kan holde til det hele. Vender vi lige lidt. Jamen, vi bliver nødt til at gøre noget. Ja, ja.
Så læg Vendelbo over i venstre, og lad Slot spille den højere af de to ved siden af hinanden. Så er det også der, duellerne er, der spiller. Så tag Slot ind nu, og så lad os se, hvad med skudderen. Han skal også holde sig varm hele tiden, så vi kan kalde på ham. Altså, Stefan, han skal lige snakke med, altså, jeg synes, han ser godt ud. Ja, det gør han også. Men Ronny skal gøre sig klar med det samme. Slot skal gøre sig klar. Slot skal gøre sig klar med det samme. Og Mahuli skal være heroppe, så vi kan kalde på ham. Det er vigtigt, at du sender Vendelbo over til venstre, for de spiller simpelthen så mange bolde over i vores venstre side. Så du lægger så højre Vendelbo til venstre, ved siden af hinanden, ikke? Og så skal vi lære den der 4-mod-1, vi skal flytte os. Vi skal spille fodbold derinde nu. Tag bolden, flyt dig, hele tiden spille, og så er det defensive arbejde, som vi har gjort i en uge. Det er derfor, du spiller nu. Jo, altså. Dennis. Ja! Yeah! Ronny, man! Simon! Koncentreret! Der er fejl på dem og for mange! Kom nu! Fejlbedømmer for meget vores forsvar. Nu har jeg lige sagt det til ham, men det, vi sejler rundt. Vi er nødt til at finde ud på kanten her. Ja. Vi kommer ind på værst. Ja. Så jeg vil hellere have, at stopperne bliver inde, og dig og Svart, så må være ude af. Okay. Altså, nej, Slot ikke. Så Slot er med herude og presse. Og så må Simon og dem blive inde. Vi vil gerne skifte linjedommer. Og det er måske ikke dig, nej. Det vil nok ellers sige til tavlechefen. Ja, ja. Jeg tager Ockels. Tomålskytten, ham lader vi altså blive inden, ikke? Som de siger herude. Så er det jo væk, hvis det er. Ja. Nej, du kan nå en mere, jo. To måske. Ellers får du ikke kampe også. Nej. Sådan. Så er det, vi skal jo ind og synge den der sang der, og vi hopper. Ja, så er det fair. Han står stadigvæk ude foran TV-linsen derude, Ronny. Ej, ja, han er stadigvæk ude og giver autografer og det hele. Så der er en gutter, mand. Hej, hvor er det vist? Hej, hvor er det vist? Kravler vi over stregen? Det er altså... Et skridt ad gangen. Kom ind her, skal jeg. Kom så, Svending. Du skal synge for. Ikke fede udenfor. Er vi holdt sammen, eller? Ja, sgu da. Vi går bare direkte i sangen i dag. Ikke også? Direkte i sangen. Vi over stregen, jo. Ja. Vi kan
skal selvfølgelig også træne i morgen. Hvad træner kommer hjem? Halv to? Ja.